Jeg er Sonny, jeg er ned med en homie, og det hele er godt. Kald på politiet nu, siger jeg med du, for jeg brænder en klub, og at min lever er for. Ring til politiet nu, siger jeg er Sonny, jeg er ned med en homie, og det hele er godt. Kald på politiet nu, siger jeg med du, for jeg brænder en klub, og at min lever er for. Hej og velkommen til Bivers Varmested. I dag bliver det lidt underligt, fordi at min anden mand, Smoke, han er ikke med, fordi klokken den er 20 minutter i 3 midt om natten. Så jeg skal vise jer lidt om YouTube-mor. Undskyld, jeg er lidt træt. Så vi har jo oprettet en YouTube-mor, der hedder Bivers Varmested. I er velkommen til at gå ind og kigge på vores videoer lige lidt af hvert. Men nu skal I se her. Okay, men så kan I se vores YouTube-mor her. Der står også sådan en lille gevær derhen. Men så, hvis vi ruller den lidt op, så kan I se, der kommer vores videoer frem. Men vi laver jo kun én i dag, og det er fordi den anden, det er vores rigtig gode temasang. Vi kan lige få lov til at høre her. Jeg er Sonny, jeg er ned med en homie, og det hele er godt. Kald på politiet nu, siger jeg med du, for jeg brænder en klub, og at min lever er for. Ring til politiet nu, siger jeg er Sonny, jeg er ned med en homie, og det hele er godt. Kald på politiet. Ja, det var så vores temasang. Men det her lille hånd her, det er vores logo, og der er den der indover, fordi at vores logo handler om, at drengen ikke må pille. Det er heller ikke godt. Men som sagt, vi har også Facebook. Det kan jeg også lige få lov til at sige. Sådan der. Jeg er så selvfølgelig ind på min egen Facebook. Så vi går lige herind. Bla bla bla. Ja, så kommer jeg frem. Ja, men I kan sådan lige se lidt af hvert. Ja, der har vi så Smoke. Ham kan vi lige gå ind og kigge lidt på. Det er Smoke, men puha, det bliver svært at finde nogle billeder af ham. Men Smoke er en af mine bedste venner. Men Smoke, han spiller 3 roller. Han spiller Krille, Jesper og Bobber. Men de er jo også på Facebook. Nej, det var de ikke. Ja, men skal vi lige tjekke om Smoke er online? Nej, det er han ham ikke. Men vi har jo også lidt af hvert. Vi har vores eget lille firma, hvor vi tjener lidt skejser. Det hedder HDMP. Så det er så vores lille private firma. Jeg er meget ked af, at Smoke ikke kunne være her. Fordi det kunne altså være sjovt. Jeg ved om en anden, vi kan være med. Men hvad skal vi finde på? Så ruller vi lidt ned af. Ej, det er godt. Men vi kan vise lidt billeder på Google. Undskyld, jeg er lidt forkølet. Så går vi lige ind på hunde. Nej. Vi skal kigge på pizzabrød.
Pizzabrød smager godt. Der er rigtig meget kød i det. Og det er pizzabrød. Og det er dejligt pizzabrød. Men nu hvor vi sidder og kigger på pizzabrød, så minder det mig om, at jeg er sulten. Så det er nok her, vi må sige farvel. Farvel og rigtig godt nytår.